Goddag alle sammen. Jeg hedder Adam Stevenson, og jeg er PGA-træner og TPI-certificeret Golf Fitness Instructor. Og i dag så vil jeg gerne give dig nogle tips om, hvordan du kan skabe en bedre holdning i din golfsving. Og en bedre holdning, det er enormt vigtigt for alle golfspillere. Men først og fremmest, så skal vi lave en check, en liten test her, for at se om du fysisk er i stand til at lave en god holdning. God holdning er, at når vi skaber en god vinkel her for hoftene, men ret mange af os, vi har måske nogle skavanker eller nogle fysiske hindringer, som kan holde os tilbage for at lave en rigtig god hip hinge, som vi kalder det. Så først og fremmest, så skal vi prøve at tage vores golfholdning her, og så simpelthen bare lade armen hænge ned, kryds armen op over skulderen og sætte dem op på skulderen. Og så prøver vi lige at se, om vi kan sveje og krummer. Svej og krummer. Svej og krummer. Og for ret mange af jer, så er det måske nemt at gøre en vej, svej, men så er det måske enormt svært at krummer, så du vil finde ud af, at din overkrop den laver den bevægelse for dig. Og det må den ikke have lov til, så skal du meget gerne være statisk i din overkrop. Eller for andre, så vil det måske være enormt svært for jer at svej, men til gengæld så er I nærmest god til krummer. Vi skal tjekke og se, om du har en glidende bevægelse der. Og for nogle af jer, så har I måske enormt god bevægelse, at du kan sveje og du kan krumme. Men så når du kommer til at krumme lidt, så laver du sådan lidt en rustet bevægelse. Du kan mærke, at din mave den ruster lidt. Og det er måske en tegn, at du mangler engagement af din kormuskulatur. Du mangler lidt styrke der i din kor. Så vi kommer lige tilbage til det med nogle øvelser, som kan få dig lidt stærkere i dine kormuskler og lære dig til at aktivere det kormuskler rigtigt i din golfsving. Okay, så nu at vi har testet dig og så set om, hvordan din bevægelighed er i hoften, om du har mulighed for at kunne lave en god holdning, jamen så har vi fundet ud af, om du kan det eller ej. Og hvis du ikke kan det, så vil jeg stærk anbefale, at du får fat i et TPI-certificeret golf-expert, som kan hjælpe jer og måske lave en screening med jer og tjekke og se, hvorfor at du har nogle skavanker der i bækken, og hvor ligger dem hindringer hen, som holder dig tilbage for at få en god holdning i din golfsving. Eller hvis du ikke har en expert i området, så vil jeg stærkt anbefale, at du bestiller en eksempel af golfspillerens håndbog, Red din golfsving og din liv. Fordi der er nogle øvelser derinde, som kan hjælpe dig på at fjerne det der skavanker, du har, og dem hindringer, som holder dig tilbage for at få en god holdning i din golfsving. Der er nogle ekstremt gode øvelser derinde, som kan hjælpe dig at opnå dit potentiale i din golfsving. Okay, så uden at vente længere, lad os gå i gang med dem øvelser. Ja, det var hurtigt. Så fik jeg skiftet til mit gymtøj, så nu kan jeg lave nogle øvelser indendørs. Så nu at vi er klædt på og parat til at lave nogle øvelser, så synes jeg, at vi skal prøve først og fremmest at angribe den øvelse, for jer, der havde svært med at kunne sveje og krumme og mærke, at det var svært at differentiere bækken og overkroppen fra hinanden, jamen så er vi nødt at genoptræne lidt bevægelighed der i bækken. For også at kunne gøre det, så er vi nødt at komme ned på måtten, og vi er nødt at komme ned på alle fire, og så prøve at lave en øvelse, som hedder hund og katter. Så vi prøver at sveje og krummer. Og for hver gang man svejer, så trækker man luften ind, og hver gang man krummer, og så ud med den. Sådan en øvelse som den her, det vil genoptræne bevægelighed i din bækken, som er nødvendig for dig at have en god holdning i din golfsving. Jeg vil anbefale, at du laver 10 gange krummer og så 10 gange sveje, og fokus igen på underdragt, og prøv at lave 3 sæt af det der 10. Så du laver faktisk 33 bevægelser per dag, og det skal du gøre her i en 4-5 uges periode. Hver dag kan du sagtens gøre det. Det er sådan en bevægelighedsøvelse, så den kan du sagtens gøre hver dag. Ellers udover det, når du har evner, og du har genoptrænet bækkens bevægelighed, jamen, så har du evner til at lave en god holdning. Men vi skal også prøve at se, om vi kan styrke muskulaturen, så lad os, at det kan støtte den gode holdning i din golfsving. Så det gør vi med det næste øvelse. Okay,
for jer, der kunne lave den der test og kunne faktisk lave et svaj- og krummebevægelse, men fandt ud af, at I måske ruster lidt, når I kommer til krummer, eller svajer, I ruster lidt i maven, og I mærker, der er lidt ustabilitet og ikke glidende bevægelse, jamen så betyder det, at du mangler lidt core-aktivitet, de muskler, du har i din core, og det er din balle, din mave, din sideobliques her. Hele området her, den skal være aktiv for at kunne støtte din gode holdning i din golfsving. Så vi er nødt til at lære den, først og fremmest vi skal styrke det, men vi skal også lære til at aktivere det korrekt i din golfsving. Så den første øvelse, jeg har for dig til at styrke din kormuskler, det er det, der hedder en deadlift. Nu tager vi en vægt her. Den her vægt, den er ikke så tung. Jeg vil anbefale, at det er ikke så tungt i starten. Det skal bare være noget let ned, hvor at du fokuserer meget på teknikken. Så teknik for en deadlift, det er, at vi kommer til bøk over for hoftene her, og det kan vi gøre med at få en væg, som står sådan et stykke bag os her. Så vi bøk over og pres bagdelen ud mod vægen. Så kan I se her, jeg har faktisk en enormt god hip hinge her for hoftene. Så når jeg kommer til at løfte den her kettlebell op, boom, jeg kommer direkte op, og det, der laver arbejde for mig, det er faktisk min hofte, det bliver skubbet frem. Når jeg står heroppe, så kan jeg mærke, at det er meget stram og aktiv mine ballemuskler her. Så igen ud og op. Okay, så hvis du prøver at lave det sådan en deadlifts 10 gange og 3 sats af dem, det skal du arbejde med også de næste 4-5 uger. Ellers så har jeg en øvelse mere til at aktivere dine ballemuskler. Lad os prøve den anden øvelse her nu. Okay, så med den næste øvelse her, så ligger jeg på siden, og jeg ligger faktisk med min bagdel sådan et stykke væk fra en væg. Og det er klart, altså vi skal være sådan et stykke væk fra vægen, men så skal vi prøve at tage vores overste bane, og så presse hælen ind mod vægen, og så simpelthen bare glider den op og ned vægen her. Hold den bane strakt, og så glider og presse den her hæl ind mod vægen. Hvis du laver den rigtigt, så vil du mærke med det samme den overste ballemuskle, meget aktivitet der. Hvis du laver den lidt forkert, og du svejer den her bane tilbage, så må du mærke det i din ryg, og det skal du passe på, at du ikke gør. Så lad være med at sveje bane tilbage. Bare pres den ind, hold den lige, og så prøv at presse den her hæl ind mod vægen. Glid den op og ned 10 gange til hver side, og så er det en rigtig god øvelse der for dig at styrke din ballemuskler og din kormuskler i din golfsving. Okay. Så nu har vi fået nogle øvelser, vi har testet dig til at se, om du har evner til at have en god holdning i din golfsving. Har du ikke evner til at gøre det, så har vi givet dig nogle øvelser til at hjælpe dig få den evner til at få den rigtige kip der for bækken og give dig den rigtige holdning. Vi har også testet dig til at se, om du har styrket din core, som er utrolig vigtig for at aktivere musklerne til at støtte din holdning igennem din golfsving. Og vi har givet dig nogle øvelser til at styrke den, så vi har simpelthen bygget et program her for dig, som du kan arbejde med hen over vinteren, som lader sig, når du kommer til forår, og du er klar til at komme ud og spille noget golf, så er jeg sikker på, at du er parat til at lave en stabil golfsving, som vil give dig mere hastighed og mere stabilitet over retning i din golfslag. Og hvem ellers vil ikke have mere hastighed, mere længde i din slag og mere stabil retning i din golfslag? Jeg tror, alle sammen vil gerne have det. En gang til. Jeg hedder Adam Stevenson, og jeg er PGA-træner og TPI-certificeret golf fitness instructor. Og i dag vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du følger med mig og hører på den video her. Jeg håber, det kan hjælpe dig. Held og lykke med det. Hej hej for nu.